Hvis de unge hverken kan tale åbent om seksualitet i skolen eller derhjemme, så ender de med at få en mere usund tilgang til sex. Måske søger de deres viden i porno, og får dermed helt forkert syn på sex, kvinder og mænd. Men hvis de ikke føler, at de har et alternativ, hvor skal de så søge deres information? En af mine allerbedste venner, hun er også... ja, hun er tørklæde, fordi hun går med tørklæde, ja. Hun er muslim, hun kommer fra en meget religiøs familie. Og hun taler jo ikke med sine forældre omkring noget som helst i den stil, altså... Altså, jeg tænker, altså, de der i de andre etniske miljøer, så er det en, så er det en tabu at snakke om sex. Børn af kristne baggrund, for eksempel katolske børn, de får også at vide, at altså, de skal læse Bibelen igen nogle gange. Altså, de har svært ved at finde materiale, fordi forældrene vil heller ikke tale til børnene omkring seksualitet. De vil ikke lære dem omkring sex. Men altså, det er en tabu, og det er et problem, fordi hvis det så er et tabu, så ved de, altså de her, altså sådan nogle som mig, vi ved jo ikke, hvor vi skal søge vores viden hen, hvis vi får at vide hjemmefra, at vi helst ikke må snakke om det nogen steder. Så det ender med, at de prøver selv at finde viden, og som sagt, så ender de nogle af dem i porno, for eksempel. Jeg kan også se det forkert at finde en løsning i porno, og finde ud af, hvordan sex fungerer via porno. Men jeg synes også, det er forkert at ikke kunne snakke med nogen som helst om det. Hvis du ikke har nogen anden udvej, så ser man porno. Det er jo ikke særlig godt. Porno giver ikke et billede af realistisk sex på nogen som helst måde. Jeg tror også bare, at den måde, sexen er opbygget på i porno, er slet ikke, som det foregår i virkeligheden. Nej. Det er meget mere intimt i virkeligheden i forhold til, hvad det er i en pornofilm. I pornofilm er det meget overfladisk. Fladisk, ja. Og bare det er bare det bliver, sex bliver udstillet som om at det var det ved jeg et eller andet produkt. Vennerne er nok det nemmeste for jamen, altså ja vennerne, fordi det er det, men især ens bedste venner, ja. Ens nære venner, fordi at man tør jo godt at åbne den samtale op med dem. Jeg føler det forpligtet, at altså i hvert fald skolen skal lære de unge om sex. Det skal være en del af ja. Folkeskolen i hvert fald, at man lærer af seksualitet og hvad det er, og køn og sådan noget. Men altså, jeg tænker, altså, det kunne være fedt, hvis sådan nogle af de forskellige moskéer i Aarhus, de faktisk lavede sådan nogle foredrag til specifikt om sex. Altså, hvor at de unge, de kunne stille alle spørgsmål, altså både piger og drenge, og så fik man svar på det, og så også fik en svar på, altså, hvad mener islam om sådan noget her, altså. Det, som vores undersøgelser viser, det er, at mange unge med etnisk minoritetsbaggrund, og det gælder både unge mænd og unge kvinder, men især unge kvinder, de kan opleve, at der er nogle forventninger til deres køn, altså hvordan de skal leve som unge mænd og kvinder fra deres forældre eller familie eller etniske omgangskreds, som har betydning for, hvad de har mulighed for og hvad de ikke har mulighed for, f.eks. i forhold til at vælge at have en kæreste eller ikke at have en kæreste, hvad for en kæreste man eventuelt må have, mulighed for at vælge den uddannelse, man gerne vil, mulighed for at gå til de fritidsaktiviteter, man gerne vil, at man kan føle sig begrænset i forhold til det og ikke få lov til det. Og i det hele taget kan der være nogle begrænsninger i forhold til, om man har mulighed for at tilbringe tid og hænge ud med andre unge af det modsatte køn i sin fritid. Men det er jo rigtigt, det kan jeg godt genkende til, at pigerne i den målgruppe har jo nogle andre forpligtelser, at man direkte tager hjem fra skole, fra arbejde, at man ikke rigtig hænger ud sammen med sine veninder og ud på en bar eller café. Det er meget unaturligt i hvert fald. Man er mere under kontrol. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at man skal gøre noget, som man ikke rigtig har lyst til. Eller blive noget, som man ikke interesserer sig for. Ja, jeg synes selvfølgelig ikke, det er i orden. Jeg synes ikke, det er i orden. Det synes jeg ikke. Jeg synes, at... jeg synes som kvinde, hvis man, hvad man nu har lyst til, så er det det, man skal gå efter. At alle burde have lov til at lave lige det, de har lyst til, og gøre lige det, de har lyst til, uanset hvilket køn de er. Det er jo... Hvis jeg har lyst til at blive sanger,
fordi jeg elsker at synge, så gør jeg det, og så må jeg kæmpe hele vejen for at blive det. Hvis det er det, man elsker, så skal man gå efter det. I stedet for bare at sige, jamen jeg vælger at tage den lette vej og gøre det, som alle andre gør. Hvis man føler for at gøre noget, og man føler for at være på en bestemt måde, så er det sgu også bare det, man skal gå efter. Altså, hvorfor skulle man være en person, som ens forældre eller ens venner vil have, du skal være, men du egentlig ikke selv har lyst til at være? Fordi jeg oplevede faktisk her en anden dag, en dreng sige sådan til mig, må du godt det? Men du er en pige, mand, sådan noget skal du ikke gøre. Og sådan noget. Og jeg var sådan, jeg må godt lige være ved. Og så fordi jeg sådan, fordi han var sådan, okay, slå mig så hårdt du kan, og så slog jeg ham sådan på hans skulder. Og så var han sådan, du er halv mand, og jeg var sådan, okay, fordi jeg er stærk, er jeg så en mand? Er det sådan, I definerer stærk? Så der blev jeg irriteret. Ikke fordi de kaldte mig mand, det er lidt ligeglad med, men fordi at det bliver defineret som, altså mænd er stærke, og kvinder er svage og sådan noget. Og det er sådan noget, der irriterer mig rigtig meget. Hej. Jeg er en fyr på 23, der er til drenge. Ingen ved det. Har det virkelig svært. Jeg er siden puberteten blevet forelsket nogle drenge, som er mine venner, eller som jeg bliver og siger, jeg er venner med. Jeg har for 2 år siden fået en ven. Det var kærlighed fra første blik. Og fra hans side er jeg selvfølgelig en ven. Følelserne for ham er blevet mere og mere med tiden. Har droppet alle mine venner. Venter på en ringer og snakker. Eller siger, vi skal ud. Skal lige sige, at jeg er udlænding, og det gør det ekstra hårdt. Jeg tror gerne, han eller jeg tror, han har det så svært, at han ville ønske, at han ikke var til drengen. Men det kan han jo ikke rigtig ændre på, hvis det er sådan. Men det tror jeg, det er hans ønske på en eller anden måde. Ja, 100. Altså, jeg tror, han forventer, at han nok bliver rask. Ja. At han kommer til at lige pludselig at være til kvinder, og han skal giftes, og det her. Men han skriver lidt som, han føler, at han er syg. Jeg kunne godt forestille mig, at det var fordi, at hans forældre måske var muslimer. Og, ja, præcis. Og det vil så sige, altså i islam er det jo forkert at være homoseksuel, fordi det går imod Gud. Der står i Koranen, at 2 drenge ikke må være sammen, 2 piger ikke må være sammen, og at det skal være dreng og pige. Og alt andet, det er i deres øjne haram. Han har nok svært med at snakke om det, fordi hans forældre, eller måske bedsteforældre, har en anden opdragelse om, at sådan skal det ikke være. De regner sikkert med, at han er hetero. Jeg tror, altså hans forældre har vel den forventning, som de fleste forældre vil have, før de finder ud af, hvis deres barn er homoseksuelt, at han finder en flot kone en dag, og de får en familie. De skaber en familie sammen. Jeg har sådan lidt, jeg vil ikke forvente, altså hvis jeg så en udlænding for eksempel, og jeg snakkede med ham, eller det var en af mine kammerater eller sådan noget, jeg vil ikke forvente, hvis han var homo, fordi, eller sådan, det er de bare ikke, agtig. Jeg tror bare, han har den følelse af, at han ikke har den frihed til at sige det. Og ikke har den frihed til at tænke, at det nok skal være okay. Han accepterer ikke sig, det lyder ikke som, han accepterer sig selv, og det er rigtig normalt blandt, i hvert fald unge homoseksuelle ikke er der accepteret. Især unge af anden etnisk baggrund, for der er rigtig mange, som heller ikke har støttet fra hjemmet af. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er sejt at være homoseksuel og have en anden baggrund, end at være dansker. Jamen, det fordi er det sådan, hvis man danser, det var sådan, nej, det kender vi, det har vi set, det har vi mødt, vi kender alle sammen en, der er homoseksuel, der er dansker, men ikke så mange, der er anden etnisk baggrund, ikke? Han ved jo godt på forhånd, at han vil komme til at skuffe hans familie. Men det er sådan, det er. Men folk bliver skuffet. Så må man bare håbe, at hans familie vil acceptere det på et tidspunkt.